Bo Thomsen, en sæsonstart. Så lad os kalde det en mindre god sæsonstart, fordi I er ikke kommet på tavlen endnu. Hvad siger du til det? Det er en tom fornemmelse. Det er det. Det, selvom vi, at vi ikke har været i de sejre, så handler det om sejre. Så det er selvfølgelig et eller andet sted hårdt sagt røvsygt, at man render og træner og arbejder med tingene og synes, man forbereder en hel masse ting. Og så er vi ikke formået at lykkes endnu. Det er træls. Det er en mega irriterende fornemmelse. Ja, altså, men i forhold til sidste uges kamp, så bliver vi jo nødt til at tage det positive med, at vi er nede med to kasser og forvente det til 2-2 på en svær udebane. Og det er klart, det skal vi bruge positivt. At vi har fået hul på målkontoen, og det vi skal lukke af bag til, men lige nu ser det ud til, at det har vi svært ved, så er det klart, så har vi brug for nogle mål, og det skal vi så levere. Vi arbejder selvfølgelig på, at begge dele kan komme i spil i de samme kampe, fordi så har vi en god forudsætning for at gøre gode ting.